Hvad skal Danmark leve af i fremtiden? Det var et af de spørgsmål, som statsministeren kunne få svar på, da hun besøgte Ainanu på Aarhus Universitet. Velkommen til Aarhus Universitet. Centrets formål er tværfaglig forskning og uddannelse i nanovidenskab og nanoteknologi. Bestyrelsesformand Michael Christiansen og rektor Laurits B. Holm Nielsen tog imod Helle Thorning-Schmidt. Også borgmester Jakob Bundsgaard tog del i rundvisningen. Dagens første punkt, en smagsprøve på molekylær madkunst, mens rektor bød velkommen og viste, hvordan Aarhus Universitet har rustet sig til landets fremtidige udfordring. Men hvis ikke universiteterne skal prøve at fokusere lidt på det her, hvem skal så? Efter en forsmag på fremtiden, er det tid til en tur forbi de topmoderne laboratorier. Ansatte og studerende på centret gav statsministeren et indblik i blandt andet halvlederteknologi og fremstilling af solceller. Det er godt at høre. Interdisciplinariteten på Ainanu bliver brugt til at tænke nyt og større, så Aarhus Universitet kan bidrage til løsningen af de globale udfordringer. Statsministeren får her et kig på universitetets helt nye partikelaccelerator, Astrid 2. Hvad er værdien for den Astrid 2 til et? Ja, altså der forskellen er ligesom, at man kan sige, at strålingen er meget mere intens, og den er meget mere koncentreret. Besøget er slut. Helle Thorning-Schmidt har fået et indblik i, hvad forskere og studerende arbejder med inden for den nyeste nanoteknologi. Jeg forstår næsten noget af det. Aarhus Universitets TV, hvad er det vigtigste, du har fået med dig fra mødet her på Aarhus Universitet? Jamen, det, der gør indtryk, sådan, det er jo de mange studerende, som er så dygtige og som ved så meget og har så store ambitioner, men også universitetets ambitioner, som jo rækker langt, langt ud over Danmark. Man vil gerne være de bedste i hele verden, og det er en ambition, jeg har meget stor respekt for. Thank you.